fjerde generation af indehaver af det her bryggeri, som vi sidder på. Bryggeriet er grundlagt i 1876, hvor det startede op primært med hvidtølsproduktion inde i byen. Men eftersom den teknologiske mulighed for at styre køling og så videre blev bedre, blev efterspørgselen på godt øl også bedre, hvilket nødvendiggjorde, at vi flyttede bryggeriet til vores nuværende adresse. Selve det at producere øllet starter jo med, at malten bliver knust, for at gøre det nemmere for os at udvaske de stivelser, der er i det. Efter vi har fået stivelsen udvasket, skal vi have malten kogt, eller have mæsken, som det er blevet den her suppe. Den koger vi sammen med tjekkisk saserhumle. Efter brygprocessen er til endebragt, skal vi have øllet gæret, og det foregår enten i vores åbne gærekar, som vi er et af de få bryggerier tilbage i Danmark, der stadig anvender, eller det foregår på store rustfrie tanke, der indeholder op til 24.500 liter stykke. Efter gæring begynder et af de ting, hvor vi også skiller os ud som bryggeri, netop på vores lagringstid. Vores almindelige høgerbajer er en ganske almindelig pilsner. Vi laver i 7 uger. Efter vores lagringstid er nået dertil, hvor vi gerne vil have den, og vi har fået den smag, som vi kan få. Så filtrerer vi øllet. Filtreringsprocessen fjerner de sidste gærceller, den fjerner eventuelle urenheder, der måtte stamme fra malten eller fra humlen. Jeg har selv været fuldtidsansat her på bryggeriet de sidste 12 år. Og da jeg startede herude, havde vi mænd til at gå rundt og populært sagt røge kedlen. Alting var manuelt arbejde. Der mødte mand kl. 4 om morgenen for at lave 2 antal brygninger på den dag, han sådan set var det nødvendigt ved 4 mand i bryghuset. I dag er der 1 mand i det hele brygsiden, der bliver automatiseret. Jeg vil som ikke sige, at passionen går af de gamle bryghåndværk, bare fordi man automatiserer, nærmere tværtimod. Fordi det stiller større krav til at være på tæerne hele tiden. Der er ikke nogen, der kommer og siger, hov, den der pump, den lyder måske mærkeligt. Så man skal altid være på tæerne og være 100% sikker på, at det produkt, vi sender ud til sidst, opfylder de kvalitetskrav, som vi selv sætter. Så derfor så er man nødt til at være endnu mere passioneret og få optimeret sine processer og sine recepter til det tæt på det perfekte hver eneste gang. Der er jo ingen tvivl om, at kvalitet og kvantitet i dag er blevet 2 af hinanden for de fleste mennesker uforlignelige ting. Hvorimod vi her på bryggeriet prøver at lave i kraft af vores passion for øllet også, og i kraft af vores uddannelse, et så godt produkt som muligt. I og med ofte det er revisionsuddannede advokater med pengene i højsædet, der styrer de store industribryggerier, så går det mange gange ud over kvaliteten. De fokuserer mere på penge og på afkast. Ofte et afkast, som de søger at skabe ved at lave deres produkter billigere og billigere og billigere. Hvorimod herude, der er det uddannede ølfolk, der sidder på topposterne. Og det er klart, at vi prioriterer produktet, vi prioriterer øllet højst. Fordi man kan sige, at er det øllet, der tjener pengene til bryggeriet, eller er det pengene, der tjener pengene til bryggeriet? Det er jo klart, i min verden, der er det øllet, der skal tjene pengene til bryggeriet, og så er det klart, det er det, vi skal have fokus på. Jamen på så et bryggeri, som den her størrelse, sker der jo en pokkers masse. Det var sådan godt. Dag. En palle vil koste 4710 kroner inklusiv moms og plus pant. Vi er nødt til hver især at yde det, hvad der skal til, for at det render rundt. Så I finder mig lige så godt inde på mit kontor. Jeps, selv tak du. Hej. Eller I finder mig over på tabukolonnen og passer måske en skyldemaskine, hvis det er det, der er nødvendigt. Alt det emballage og alt det øl, som vi sælger, bliver hældt på genpåfyldet i emballage, genbrugsemballage. Vi henter dem simpelthen retur igen ude ved købmanden, hvor de bliver læsset af, kommer ind og står på vores tomvarelager, inden de bliver pillet af pallerne. Og efterfølgende bliver flaskerne så vasket, inden de efter en automatisk inspektion for, om der skulle være ting og sager tilbage i flaskerne. Efter vi har fået tappet vores flasker og fået sat kapsel på, mangler vi sådan set egentlig kun at få sat den rigtige dekoration på flasken, den ene eller den anden slags etiket på, inden de bliver sat ned i kasserne og sat på paller og kører ind på vores lager, inden de bliver bragt ud. Mange andre bryggerier rider ved på fornyelsens bølge hele tiden, og det sætter nogle enormt store krav til dem selv. De skal altid finde på nyt. De skal have markedsført det nye, de skal have det produceret, og det skal gerne sidde i kassen hos forbrugeren første gang. Det gør, at når man rider på den nyhedsbølge, så er man forpligtet til at komme med en nyhed igen til næste år. Fordi når man vender forbrugeren til, at der altid kommer en nyhed, så begynder forbrugeren at blive trådløs og glemmer det, der var sidste år. Hvor man også ved, at der kan de altid vende tilbage og så få det samme produkt. Og det smager fuldstændig i morgen, ligesom de gør for 3 dage siden, eller som de gør for 25 år siden. Og sådan smager det også om 10 år. Dermed ikke sagt, at vi ikke fornyer os. Vi kommer samtidig trods alt med et nyt produkt. Men det er ikke sådan, at vi kommer med en ny mørk øl en gang hver halvår. Fordi nu er det godt, og nu skal vi have vores navn slået fast. Men nu har Hancock lavet en ny øl igen. Så fornyelsen er at lade være med at forny sig et stykke hen ad vejen. Og det er heller ikke for sjov, at vi hos danske ølentusiaster bliver kaldt Danmarks mest stokkonservative bryggeri. Det har vi fint med.
Det er altid spændende at være med til at lave noget, som folk efterfølgende sætter pris på. Jeg tror ikke, man skal vælge at være brygger, fordi man tror, man så kan drikke en masse øl og har det skide sjovt den vej rundt. I bund og grund så er det en uddannelse og et arbejde, som alt muligt andet, men det stiller store krav til ens, i hvert fald herude, perfektionisme med hensyn til renlighed og hygiejne, som man skal vide en masse om, men som man skal have lyst til at arbejde med. Man kan sige, den lyst, som jeg snakker om, det er også en af de ting, man skal tage med i sine overvejelser, hvis man, som jeg ønsker, at køre et familiefirma videre. Man skal ikke gøre det, fordi man føler sig forpligtet til det, eller fordi man synes, at ens omgivelser forventer det. Man skal gøre det, fordi man har lyst. Fordi hvis man ikke har lyst, så er det dømt til at gå galt. Og det er også det, der ligger implicit i at være brygger, det er, at man har lyst til at udføre det stykke arbejde, som man har med.